Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på Paddock & Mommies ekstra kanal. I dag der er det blevet tid til endnu en hoteltur, men i dag der er det faktisk en lejlighedstur, fordi vi har fundet et mega lækkert lejlighedshotel hernede ved marinaen i Dubai. Det er simpelthen det her Signature Hotel Apartments og Spa. Vi har faktisk ikke set spaen, men det er simpelthen et sted, hvor man også kan bo, hvor vi bor lige nu, og det kan faktisk helt klart anbefales, hvis man gerne vil have noget. Jamen simpelthen en hel lejlighed hernede i Dubai. Jeg glæder mig så bare til, at vi skal op i det, Mohammed over. Hold da op. Det er ikke helt det. Nej, men det, nej, det er også rigtigt. Det er faktisk lige her. Lad os hellere komme over og se det. Nu skal vi lige sikkert over vejen her, så. Det var lidt pinligt før, eller ikke pinligt, men der var rigtig mange mennesker før, og alle stod og kiggede, og vi var ligesom ikke startet på videoen. Prøv at se, der kom der lige en bil, og den kørte satan om stak. Jamen, jeg kan slet ikke være i det her. Først og fremmest, så tænker jeg næsten, fordi at det er jo ikke kun lejlighed, der hører også. Altså, det er ligesom et hotel, bare at værelset, det er en lejlighed. Der er også pool, og der er fitness, og der er morgenmad inkluderet. Så jeg tænker næsten, skal vi ikke først over og se poolen? Lad os gøre det. Men skal vi måske lige også hurtigt sige mig, hvad har kostet det her? Det kostede 1000 kroner for to nætter. Ja, 500 kroner per nat med morgenmad for to personer. Og det er altså et 4-stjerne hotel igen, så som I måske efterhånden har fundet ud af, så prislejtet for et hotelværelse nede, det er meget det samme rundt omkring. Det er 400-500 kroner for de billigste steder. Det er super fint. Men nu kommer vi op herovre. Jeg har slet ikke set poolen nu. Jamen det har vi. Vi har slet ikke været oppe i poolen. Men prøv lige at se, hvilket område det ligger i også. Jamen det var da helt vildt. Momme, der kan du også gå direkte ned til marinaen. Lige der. Altså vi er gået glip af alt for meget af det her. Altså det var da utroligt det her. Nej. Og ja, okay. Så kommer poolen der. Hello. Det var da utroligt. Vi har slet ikke set den pool. Hold da, kælderdøren lukket. Jeg mærker lige hurtigt, om det er opvarmet. Nej, det er det ikke. Det har du sagt noget med ikke. Wow. Det er jo en vanvittig pool, det her. Wow. Det her, det er altså konge. Hvordan kan vi ikke have vist det, Mommy? Og nu har vi boet her i to nætter. Det er faktisk lidt dumt. Vi har slet ikke været hernede. Men det er simpelthen, fordi altid den går bare med video til jer derude og redigering. Og det er sgu redigering, der efterhånden tager længst tid, venner. Wow, det her, det er sgu flot. Jamen for sulen der, Mommy. Men vi bor altså deroppe, og vi har sgu ikke udsigt til marinaen. Vi har faktisk udsigt derover til det der The Belvedere Hotel, der ligger derover. Man kan selvfølgelig godt få udsigt den vej, men så skal man bare huske op med flere skies. Der er simpelthen 7 km af sådan noget gangstige her, hele vejen rundt om marinaen, hvor man bare kan gå rundt. Altså, det er virkelig et hyggeligt område, det her. Det er nok også det mest spændende område at bo i, hvis man kommer ned som turist, tror jeg. Det er her, der sker mest, kunne jeg forestille mig. Vi har ikke været andre steder. Okay, altså lige her, det er ikke det fede område. Altså, I skal måske lige 500 meter længere hen ad marinaen, så sker der noget her, kan I måske også se. Der sker sgu ikke så meget. Der er faktisk ikke den eneste bod eller en restaurant, men hvis vi lige kommer lige derhen rundt omkring hjørnet, så ligger der boder og restauranter i stribevis og i jagter for den sags skyld og jetskis. Jamen der er alt og malls og biografer. Vi er lige i udkanten af marinaen. Ja, så går vi sgu ind igennem receptionen, her ind gennem lobbyen, som vi kan se forholdsvis stor. Ja. Gode sædemuligheder, hvis det er. Og så henne til højre, der henne det er der, hvor man ligesom tjekker ind. Og så har de lavet et kæmpe springvand, der larmer sindssygt meget. Jamen det er helt vildt, når vi ligger aften, så kan man fandme nærmest høre det der springvand, der det larmer ufattelig meget. Mommy, lad os lige hurtigt vise fitness, der har vi været inden enkelt gang. Altså jeg vil sige, det er måske et af de bedste fitnesscenter, vi nogensinde har været i. Det er det mest kompakte nogensinde. De har sat nede med godt nok fået mast nogle maskiner derind. Jamen overvej lige det her, venner. Wow. Prøv lige at overveje, hvor mange maskiner der er inde i et lille 20 kvadratmeter stort værelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 maskiner plus håndvægte her. Jamen, Mommy, lad os komme ud herfra igen, og så bare op og vise værelset. Måske også lige herinde, der har vi restauranten. Det her er en af de morgenmad. Ja, det er rigtigt. Og her kan man altså også vælge at sætte sig udenfor hernede, som I kan se. Der var altså rigtig hyggelige morges, og vi lige fik en god portion morgenmad der. Og mange fugle, altså fuglene, de kan ikke engang være hernede. Nej, det er rigtigt. Men igen, her sad vi altså også bare sammen med en udsigt ud over marina. Flot det er det, må man sige. Og det er sådan, at på alle hoteller her, jamen det kan man selvfølgelig nok i hele verden, men de serverer altså formidable æg hernede. Et scrambled eggs ud over det serverer. Og Mommy, han kan aldrig nogensinde begært sig. Han er så grådig, Mommy. I morges var det 3 eller 4, der fik 2. Ja, men jeg kan aldrig huske det heller ikke. Ja, lad os. Så kom der sgu lige en elevator. Lad os bare komme op på værelset. Op på etage 4, hvor vi holder til. Ja tak. Det er super fint her, og man kan se hele vejen ned til det springvand der. Jeg ved ikke, om I godt kan se det. Og så hvis vi også lige bøjer op her igen. Wow. Ja tak. Men igen, hvis I nogensinde skulle komme på det her hotel her, venner,
så bor vi altså, eller vi boede i værelse nummer 410. Diddlebum. Og momme, lad os så få tjekket ind. Det er meget lidt. Ja. Kom indenfor. Velkommen til lejligheden. Fuck, der lugter herinde. Det er olivenolie. Ja, jeg vil jo gerne lige stå og lave lidt mad, for det kan man nemlig også gøre. Der er køkken, og prøv lige, altså det er ligesom et normalt køkken, udover der er ikke rigtig så meget knive og sådan noget. Der er æg og Pepsi. Hvad mere skal man bruge? Og et lille fryserhop og en mikroovn og M-hætte. Jamen altså, de har det hele. Trods alt, så har de også en, hvad hedder det, vaskemaskine. Og en opvasker, jamen der altså... Der er ikke så mange sådan knive, eller altså det er lidt begrænset, hvad der er. Men selv ja. Køkkenet, det er fint nok. Det er lidt uhums, det er ikke gjort helt rent efter de sidste, der har været her. Nej, så vi skolder lige alle tingene med elkedlen her. Men man kommer ind her. Lille fin stue, entré kan man vist også måske kalde det. Og så har vi lige lidt ærter. Det er godt for øjneren, fordi... Hvor med, at vi begynder at sgu at døje lidt med at se. Vi skal sgu nogle gange i ny og næ lige have lidt ærter. Og så kan man sgu smide sig der. Og ja, da. Der hænger vi meget til, vil vi gerne sige. Ja, altså, eller vi har 48 timer, hvor vi bor på hotel, så det er også begrænset, hvor meget man kan hænge til. Men altså, venner, her kommer altaners. Prøv lige at se en stor, smal, men rigtig, rigtig fin altan. Og så var det en lidt sjov situation tidligere, da der lige pludselig kommer en og banker på, fordi han skal ud og vaske vinduer. Og de har ikke gjort det sådan helt. Der er fyldt med skjolder, og ja, det hele, men det er helt vildt, også hvis man står og kigger på det her. Ja, man kan nok ikke se det på kameraet, men ja. Det er i hvert fald ikke blevet særlig godt og rent i forhold til, hvad man lige skulle tro. Nej, men mamme, et rum tilbage af to. Der er også et badeværelse. Ja, det er dit yndlingssted. For sandt, du har haft dårlig mave her på det sidste, mamme. Og det mener jeg. Det er vist med, at Palo kan have altid dårlig mave. Soveværelset her, en kæmpe seng. Og altså, man kan også komme ud til altanen herfra. Men her vil vi gerne have dig mørkt inden. Så er det redigeringsmode, så kan man ligesom være i mode. Der hænger også en fladskærm her faktisk, for det ikke skal være løgn. Rigtig, rigtig, rigtig fint. Og så over bagved, ja, skabsplads. En lille kontor her. Hvis man for eksempel skal bogføre bilag eller sådan noget, så kan man lige finde kuglepinden frem og gå i krig. Og herude, mommes favoritsted, yndlingsstedet. Han sidder altid der. Det er den der, hvor man skylder numsen. Ja, nu er det. Okay, jeg har aldrig prøvet sådan en der, faktisk. Nej, det har jeg sgu heller ikke. Men ja, badekar, bruser og håndvask. Ja, altså, det er rigtig, rigtig fint. Ja, det er lige lidt. Men alligevel 500 kroner per nat, så kan man heller ikke bruge sig. Nej, man kan sgu næsten ikke forlange mere, altså i forhold til så meget, at man får udnyttet, ja, toilettet. Men mamma, lad os bakke ud herfra. Det har været rigtig, rigtig fint. Nu skal jeg lige få vendt kroppen ordentligt. Men alt i alt, venner, så synes jeg faktisk, det er rigtig, rigtig fint. Det er 4 stjerner igen, som mamma efterhånden har sagt 10 gange. Det koster 500 kroner, så det her, det kan også anbefales. Nu har I sgu efterhånden et par forskellige valgmuligheder inde på YouTube. Altså, se, hvis I skal komme til Dubai. Vi har set poolen og det der. Det her, det er value for money. Altså, man får meget for pengene her, og især hvis man ikke skal på restaurant, gerne vil leve lidt billigt, ligesom vi gør, så man lige hurtigt bækker noget sammen her. Og samtidig så bor man tæt på marinaen, så man kan nemt lige smutte derned, hvis man er nede og gå en aftentur, og der er også masser af indkøbsmuligheder her. Det er der, og altså det ligger virkelig godt. Det er beliggenheden. Øj, som Peter Ingemann han har sagt, det får satten da. De er 3 B og B. B, ja, B, B, B. B. Nå, jamen venner, tusind tak, fordi I gang gav sig med. Vi håber også bare, I godt kunne lide den her video. Glem nu ikke lige at smide et like, hvis I endnu ikke har gjort det. Og hvis I altså ikke har subscribet til den her ekstra kanal her, så hop da lige ind og gør det. Det betyder sindssygt meget, fordi momme, den her kanal her, den skal vi have op på de 55.000 følgere. 55? Ja, det okay. Kunne i hvert fald være super, super fedt. Ja. Men igen, venner, der er sgu ikke så meget andet for end bare at sige tusind tak, fordi I så med. Det har været en fornøjelse. Vi ses bare i vores næste video, som kommer meget, meget snart. Adi, adi, adios! Mit liv er psykos. La vita, adios.